montering af Italkit-tænding. Vi skal have den på vores projekt. Og der er nogen, der har spurgt om, hvordan man i sådan praksis monterer sådan en. Der er en ankerplade og en stator og et svinghjul og en tændspole. Vi sætter statoren og ankerpladen i til at starte med. Og der følger umbraco-bolte med i kittet. Så medmindre en skal vinde og lave det om i motorblokker, så passer det i. Den skal vi lige huske at spænde med det samme, de to her. Den er rodet bagefter. Den her, den er der også noget justeringsmulighed i. Så den skal man bare lige starte med at klikke i. Og så sætter man den bare lige løseligt fast. Bare lige sørge for, at bolten har ved. Det er ligesom første del af det. Så kan man købe sådan et her. Eller man er tvunget til at enten at låne et af en kammerat, eller så selv købe et. Sådan en tænding på den type maskine her, den står 1,44 top. Den har sådan en pind herinde, der kan bevæge sig, når den skrue ikke er spændt. Når man modtager det og pakker det ud første gang, så er den her formentlig bare skruet helt i bunden. En omgang fra 0 og om til 0 igen, så flytter den sig 1 mm. Nu skal vores stå 1,4, så vi skal i hvert fald være sikre på, at den kan flytte sig 1,4. Så vi giver den 1 omgang og 2. Det er rigeligt. Den her, den er ikke spændt. Så skruer man det i stedet for tændrøret. Det skal ikke voldspænde, det skal bare lige sidde fast. Og den her, den sidder stadigvæk ikke fast. Man skubber den i bund. Og så tager man bare lige sin ligekæret skruetrækker, og så spænder man bare lige sådan, den presser ind på pinden her. Når vi så kører krumtappen rundt nu, så skubber den stemplet op mod den pind i midten her. Og når stemplet vender i top og kører nedad igen, så er bunden af pinden herinde, det er ligesom 0. Det er 0. Og der skal vi så have den flyttet 1,4 mm ned, så den tænder 1,4 før top. Så nu drejer vi rundt. Sådan. Og når den stopper med at bevæge sig op ad pinden, så er den jo ramt toppen. Så kan man lige dreje tilbage. Zip. Så stempler det hernede igen. Så spænder man den her. Nu skal den spændes ordentligt fast, sådan rimeligt, så den ikke flytter sig. Og så drejer man en omgang, og så om på 4-tallet. Så drejer man krumtappen tilbage med fingeren. Og når man så ligesom kan mærke, at den rammer, så er en stempel 1,4 før top. Og det er der, den skal tænde tændingen. Svinghjulet, der er 2 pile på. Det kan bruges til begge omløbsretninger. Vores motor, den skal bruge den pile der. Den kører med uret. Det er røde mærke, og det mærke, der er der på statoren, de skal være ud for hinanden, når den er 1,4 før top heroppe, som vores er nu. Så man kan lige holde lige så stille ved krumtappen, og så sætter man bare svinghjulet ned. Sådan, ud for hinanden. Og så læg mærke til, da vi satte statoren på, der har vi ligesom sat den i midten af boltene. Så når vi har spændt svinghjul og alt det fast, så har vi en mulighed for lige at justere det sidst ved at rykke statoren ud. Der er ingen notgange i sådan et her, så man skal være sådan rimelig påpasselig, når man sætter det ned, at de står ud for hinanden. Så har vi en
skive og en møtrik. Sådan der. Inden man spænder det, så drejer man lige tilbage, samtidig med at man holder ved det her. Så drejer man lige en kvart omgang tilbage og holder ved sin krumtap med den anden hånd, eller hvordan man nu har lyst til at gøre det. Man kan også holde ved svinghjulet her. Tager det, man skal spænde med. Fordi man gør det, det er, at hvis man spænder der, så står en stempel og banker ind i den her pind heroppe. Det er for det første ikke ret godt for stemplet, og for det andet så flytter det også pinden. Der er mange kræfter derinde. Og så passer det ikke længere med, at det er 1,4. Så kan man til at starte forfra igen. Så man drejer lige lidt tilbage. Holder ved krumtappen. Spænder. Så drejer man lige så stille tilbage igen. Sådan. Tjekker, at den står på 4-tallet endnu heroppe. Den røde skal være ud for det hak der, og det passer. Så spænder man de her bolde til stator. Sådan. Og den står ud for. Så simpelt er det. Man kan altid lige tjekke. Det har vi jo gjort en gang. Den står på 4-tallet, og de to, de er ude for hinanden. Og det er den rigtige omløbsretning. Så har vi monteret vores kit-tænding. Man kan selvfølgelig kun justere sådan en her, når man har monteret sit tuncylinder-kit og fået det squeezet rigtigt, altså afstanden mellem stempel og topstykket. Det skal man have styr på inden. Så cylinderkittet monteret færdigt, så monterer man tændingen bagefter. Så står det rigtigt. Så det vil faktisk sige, at hvis man sætter et andet cylinderkit på, så er man nødt til at justere sin tænding, alt efter hvordan med pakninger af det. Man er nødt til at tjekke det op i hvert fald, så man er sikker på, at det er det samme. Hvis man ændrer afstanden, er det jo ikke det samme længere. Så det skal man lige være ops på. Vi skal montere det sidste af vores Italkit-tænding. Ja. Og vi mangler en tændspole her. Og vi lavede jo nogle nye beslag på vores stil. Og så mange, de sætter bare den tændspole på, og så er det bare i gang med at trampe på kickstarteren. Og så glemmer de at sætte en stilforbindelse på mellem den her og motoren. Og hvis man så er uheldig, så brænder den statoren af, når du starter. Og når man så sender den ind, så er det i princippet ikke nogen reklamation, fordi man har fejlmonteret den. Så det er sindssygt vigtigt at få lavet en ordentlig stilforbindelse fra sin tændspole og ned på motoren, så det har forbindelse sammen. Når man køber en Italkit-tænding, så følger der sådan en her med. Rigtig fed stilleledning. Problemet på vores, det er, at den ikke lang nok. Så vi har været nødt til at lave en selv. Det kan man sagtens. Bare sørge for, at den er i orden. Altså, man er ikke nødt til at lave den ordentligt, stilforbindelsen. Det her har selvfølgelig været det allerbedste. Den er desværre ikke lang nok. Du kan købe stilleledningen på hjemmesiden. Kasper, han laver lige et varenummer nede i bunden. Nå, Kasper, jeg har fået sleven ren ned på vores motorblok for maling. Det er vigtigt, når det er sådan, man laver en stilleforbindelse, at den har forbindelse. Det duer ikke, den går igennem malingen dernede, så man skal lige slive ren på den. Man skal selvfølgelig altid sørge for, at der er rent, der man sætter sin stilleforbindelse på, og at den bliver spændt ordentligt fast. Nå, Kasper, så fik vi sat vores stilleledning på. Det her nede har vi monteret rigtigt. Så er der et stik fra tændspolen og ned til statoren hernede. Og de to, de kan ligesom kun sidde på en måde. Så de skal klikkes sammen. Og de skal så gerne klikkes helt sammen. Sådan der. Sådan en Italkit-tænding, der kommer uden tændrørsætte, så den skal man huske at købe ved siden af. Vores, den skal ikke så langt, så den skal der til. Så vi klipper den af her, og så skruer vi vores tændrørsæt på, og så på tændrøret. Så er den klar.
Man sætter den tændrør sat i. Bliver den bare skruet ind i kablet, eller hvordan er det der? Ja, den bliver bare skruet op i kablet. Der sidder sådan en selvskærende skrue inde i tændrørsætten. Okay. Så den skal bare ind i kobberet, der er inde i tændrørskablet. Nemlig, ja. Men når så nu det hele det er samlet, og den starter, og alt er lækkert, og man så gerne vil ind og have sin kebabmix. Så skal man have sin dødemandskontakt på. Ja. Den ene ende i den her, og den anden ende på stil. Når man så trækker den her af, så går den ud. Så simpelt er det. Det er lidt om, hvordan man kan montere sin Italkit-tænding. Stay tuned.